Number 10. Don't move it. Team, så skal vi gå hjem til mig? Nej, det passer ikke så godt i dag. Jeg har en prøve matematikprøve her i første time. Ah, okay. Jo. Du kommer bare over efter, så hvis der... Selvfølgelig. Det gør jeg. Ses. Ses. Godmorgen Christian, er du så godt? Jeg ved ikke, jeg drømte det egentlig, men den er død. Det lyder da mærkeligt, men altså, du må lige fortælle mig mere om det senere, fordi du skal til at skole. Ja, det... Ja, det må jeg gøre. Jeg har fritime nu, så skal du med hjem, eller hvordan? Det tror jeg ikke, jeg kan. Jeg har en matematikprøve her i første time, så... Ah, okay. Okay. Det er så i orden. Du kommer over efter, ikke? Jo, selvfølgelig. Super. Ja. Vi ses. Vi ses. Jakob! Hvad er der sket? Hold op! Nej, ikke igen! Kom nu! Hvad er der sket? Hvorfor igen? Hvad fanden laver du, Christian? Beklager mig, jeg kan ikke forklare mig nu. Vi ses i smule. Marker, nu tror jeg lige, du overdriver lidt. Men nej, det er fint nok. Jeg er fri team, så vi kan sagtens gå. Ja, bare kom med. Okay. Jeg ved godt, det lyder helt vildt mærkeligt, men du bliver ved med at tro på mig. Ja, jeg ved godt, men det lyder altså lidt sindssygt. Det er lidt dumt, men jeg lovede min far, at jeg skulle have kløet brænde i går. Jeg har ikke mere derinde, så det skal lige hurtigt hen at gøre. Tror du, det er en god idé? Hold da, ven. Tror du, det er en god idé? Så handler jeg øksen. Jeg handler øksen. Du kan også skrive det så. Ja. Er det ikke den her? Jo, det er præcis. Ja, kom så. Du kan lige stille fast, eller? Ja, det gør vi godt. God idé. Jeg vidste den sidste her, så du giver den bare et ordentligt hug. Yes. Er du klar? Ja. Jeg har glemt, jeg skulle have kløet brænde for min far i dag. Nej, det glemmer vi. Det er en dårlig dag. Vi går ind nu. Kom. Jamen, det må jeg gøre senere, altså. Ja, selvfølgelig. Aldrig. Vi går ind på mit værelse, kan der ikke ske sådan noget. Ja, okay. Tag så ikke bare sengen? Det var da det sikreste sted. Jo. Hvad så? Kommer du?